Jo. Nu skal vi børste tænder. Nej, nu. Kom. Op og sidde. Op og sidde. Nej, Jo, nu. jo, jo, jo. Nej, Jo. ikke Kom, så ser vi lige, hvad Karsten faktisk har lavet. Må prøve at se. Hvad tror du, de har lavet i dag? Nej. Nå så, jeg tror, nu skal vi lige se, hvad de har lavet. Åbner du lige. Ja, kom. Så børster bare lige, så ser vi lige, hvad de har lavet. Måske har en ny legeplads derinde. Så de lavet en legeplads. Ej, en stor legeplads. Ja, ja. Over Karsten faktisk, der er nogen, der ødelægger vores legeplads. Ej, ja. Ej, og det er der bedre for det er også lige godt.